Ja, hej og velkommen til den her video. Hvor jeg kan se på. Det kunne mig i starten, og det kommer til at blive en god episode og en meget sjov episode. I kan se, der er dynamit. Det er en julemand, der godt kan lide at lege med dynamit og våben. Så ja, vi kunne næsten ikke lade være, vel? God idé. Køber. Nej. Så vi, eller jeg, tager den her dynamit der, og så lige putter den ned i en blok plads her. Hvis I synes, det er kedeligt at se mig putte det her ned, så må I gerne spole længere ind i videoen, hvis I har lyst. Han kan ikke, fordi han kan jo på min skærm lige nu, fordi jeg har sat delen til. Jeg tror bare, du klipper i videoen, så det kommer hen til der, hvor du starter, så du fortæller i starten. Nej, det gør jeg ikke. Du fraklipper over det der, jeg lige sagde. Det der, det skal fandme være en del af videoen nu. Det er det spændende ved det. Man må da altid op, jo. Bare vent til mig og Mikkel, vi skal spille sammen i det morgen. Væk med det papir. Fuck ja. Jeg tror faktisk, det er noget, man skal læse. Og jeg tænker på, om vi ikke skulle putte en næse ned, for at putte mere dynamit. Når Mikkel så højre, så er der altså også en radio, om du lige kan tage den med ned. Sådan der. Nu tænker I nok, hvor er det synd for den næse. Den er sgu død i forvejen, som I kan se. Den putter vi ned i. Ja, og radioen. Det er den, der laver musik på det, men det sker, hvis du springer. Med kniv på og det hele. Ej, hvor er den fin. Det hedder Ankin. Lige om lidt er den død. Don't make a big fake. Don't make me mad, bro. Ej, skulle du ikke have sådan en mundetalk med en? Jo, måske. Jeg går lige ind og grabber en måltalk her. Jeg skal passe på, for den kan springe i min hånd. Sådan, så løber vi lige herover. Ja, vi gider seriøst ikke høre på det musik her. Gider vi det? Så. Og så er det bare derovre. Først attempt, og velkommen til finalen. Vi ses senere, drenge. Nej, overlever radioen. Nope. Kunne du høre musikken?